Det her, det er den første video ud af 10 videoer. Den her video, den hedder Reasom. R-E-A-S-O-M. Og det står jo egentlig for Reward, Energy and State of Mind. Og det er en metode, som jeg har udviklet. Og den har jeg selvfølgelig udviklet igennem mange års erfaring. På hvad er det, jeg gerne vil opnå med det her? Det skal jeg nok fortælle jer. Hvad er det, hele metoden går ud på, den her Reasom, at vi, altså, reward energy and state of mind, i bund og grund, så handler det jo om, at du belønner for energien, altså energiniveauet, som i det her tilfælde er lavt, og ikke højt, too high, vilde dyr, og så belønner du for hundens sindstilstand. Det er det, du kan... Det er det, du kan se i de her tre faser, som jeg altid snakker om. At indlæringen, det er den ene fase, og stimuli og scanning, det er anden fase. Og tredje fase i det her, det er state of mind. Altså, hvor hunden egentlig siger, jeg kender godt det hele, jeg ved, hvad det er. Jeg gør det roligt. Uanset om det er den ene tricks, eller det andet tricks, eller hvad det er, den hunden den skal. Jamen, så er den egentlig rolig i det. Den hviler i sig selv. Den hviler i sin egen body and soul, ikke? Altså, den hviler i sin egen krop og sjæl. Og man kan sige, det her er en, det er en livsstil for mig. Og derfor er det så naturligt for mig. Også de næste 9 videoer, du kommer til at se omkring det her, det er, der forklarer jeg også, hvad betyder de enkelte ting. Det er en levevis, jeg har. En måde at leve på, og det er klart, det afspejler sig jo selvfølgelig også i min omgangskreds, i min familie, og i mine hunde og mine børn. Og det er en lidt rolig måde. Så det, der i bund og grund handler om her, det er, at når vi har Reasom, som er et system, som er en metode til at egentlig kunne komme til at hvile i sin egen krop og sjæl. Det er sådan helt kort fortalt. Det, der er sindssygt vigtigt omkring det her, det er, at du ikke, siger, nå, men nu er jeg her, og så gør vi det, og så gør vi kun det. Nej, du skal se det hele som, livet er en lang fase, du bliver født, og du dør, forhåbentlig, når du bliver gammel, og har levet et godt liv derimellem, i den periode. Og det skal du også, når du kigger på det her system, så er der jo noget, der hedder indlæringen. Det er klart, det er jo alle de nye ting, vi skal lære, alle de nye ting, vores hunde skal lære, og du skal lære, og hvordan skal du håndtere dem? Og når først du bliver stærk til at håndtere dem, så er du også blevet god til at kunne lære dem videre, altså ned til din hund, eller dine børn, eller din mand, eller din kone, eller hvad det nu end skulle være. Fordi du er nødt til at forstå systemet selv, men du er nødt til at have det ind i at sige, jeg synes faktisk, det er fedt. Altså man skal selv synes, hey, det der det er faktisk en fed måde at leve på. Lad os sige, at vi trækker stikket lidt ud og slapper lidt af med Facebook, med Instagram, med too high, at vi skal se det hele og gøre alle mulige andre ting og sager. Too high, vilde dyr. Du skal huske at leve livet, og du skal huske at leve livet på den fede måde. Og gøre de ting, der er vanvittigt vigtigt for dig. Så det er ikke så vigtigt, at faktisk, hvad du gerne vil, det er faktisk mere vigtigt, hvad du ikke vil her i livet. Så hvis du tager i min verden, hvis der er mange, der spørger mig, Henrik, hvad vil du gerne? Hvad drømmer du om? Jeg drømmer sgu egentlig ikke rigtigt om noget, men jeg kan sætte mig ned og sige, der er masser af ting, jeg ikke vil. Og det er det der med at sige fra, med at sige, jamen vil du gerne det der? Nej, det har jeg ikke lyst til. Men fair nok, så ved jeg det. Hvad så med alle de der drømme? Jamen, dem har jeg ikke. Jeg har ikke en drøm om at komme til månen, eller blive verdens rigeste mand, eller blive verdens lykkeligste mand, eller hvad ved jeg. Sådan nogle drømme har jeg ikke. Fordi jeg er så bevidst om, at det, jeg vil i livet, og det vil jeg bare gerne overføre til jer, og vil gerne overføre det til hundene, det er, at vi får den her afslappede ting. Så når jeg er meget bevidst om, hvad jeg ikke vil, jeg kan selvfølgelig nævne en masse ting, jeg ikke gider, men når jeg støder på dem, altså de der ting, så tager jeg hele tiden, vil jeg det, eller vil jeg ikke det? Og hvis jeg gerne vil det, fedt nok, så prøver jeg at gå den vej, og det vil sige, så kommer der nogle ting til mig, som jeg faktisk har lyst til her nu. Det er da rigtig smart, eller gud, eksempelvis, for fanden mand, så ser jeg noget med en hund.
hvordan fik han eller hun den der hund til det? Så bliver jeg nysgerrig, så er det hyggeligt, og så vil jeg, og så er det noget, jeg gerne vil. Det var bare et tænkt eksempel, ikke? Det handler om at lære at sige fra og sige, jeg gider ikke det her stresser jeg af. Jeg gider faktisk godt prøve at leve et liv med ro på, hvor det er, at min hund er høflig, og min mand er høflig, min kone er høflig, min børn er høflig. Og handler det hele om høflighed? Nej, det gør det ikke. For der skal også være tid til tand og fjas. Det er ikke det, det handler om. Det handler bare om, at det er, at man har ro og overskud i sit liv. Og det er det, hele metoden går ud på. Og når jeg... Altså, hele metoden er i sin hemmelighed. Det er de tre faser. Den første fase, det er den, som de fleste træner. De fleste hundetrænere også træner. De træner den første fase, den der indlæring. Det vil sige, at man siger eksempelvis, når man er, hvis det er kontakt, så lige så snart hunden den kigger på dig, så skal den have godbid, når den skal falde prompte og alle de her ting. Vi har hørt det 1000 gange, og det er i og for sig også rigtigt. Og det er det også, og det er også min fase 1, fordi det er indlæringen. Jeg vil bare gerne gå det dybere, der hedder, at når du så har den der indlæring, jeg ønsker ikke, at hunden den sidder og kigger på mig konstant sådan her og får en nakkeskade. Fordi det er det, vi træner, hvis vi holder os der. Det er der, hvor jeg siger, vi er hele tiden inde i en fase, hvor vi skal flytte os. Vi skal hele tiden flytte os. Når du opnår det, du gerne vil, så skal du flytte dig videre, flytte dig videre, flytte dig videre, flytte dig videre. For det er den måde, at du kommer til at hvile mere og mere og mere, mere, mere i dig selv. Så forestil dig, at din hund den kigger på dig i en kontaktøvelse, og den får for det, så vil den blive ved at gøre det. Du ved sådan, åh, så gør jeg lige det, så gør jeg lige det. Og så kan du sige, åh, det er fedt. Det gør din hund, men den er faktisk der under stress, eller under kommando, eller under kontrol, eller kald det, hvad du vil. Det er jo ikke en hund, der hviler i sig selv. Det er en hund, der gør, som du beder den om, eller den gør ting, der kan betale sig og gør det. Men hvis du fastholder den i det, så er det kun det, du får. Og så står du i stampe. Det er der ingen udvikling i. Og der er slet ingen hvil i det, fordi den er hele tiden, hvad så? Og vi ser det tit med træningshunden. Når jeg siger træningshunden, så er det dem, der dyrker sport virkelig på høj plan og alt det her. Det er godt, og hunden den kan det der. Ja, problemet er bare, at den kan det kun i de 6 minutter. Bagefter kan den ikke skide. Kan ikke engang gå pænt. Selvom den kunne gå snorlige, uden snor på, altså som løs, fri ved fod, det kunne den gøre i 6 minutter, inde på banen. Men bagefter, så tager du snor på den, så kan den ikke en skide, så kan den ikke gå pænt. Den kan det kun. Det vil sige, at den har kun lært den der dans, der var 4, 5, 6 minutter, og så kan den ikke mere. Det vil sige, det er bare nogle øvelser. Det er altså ikke noget at gøre med at leve livet. Altså at slappe af i dit liv. Det har noget at gøre med, så fungerer det for dig der. Og det er super at bruge det som sport. God fornøjelse. Det er ikke det, vi laver. Jeg vil gerne ud over det. Så derfor, når hunden så sidder i kontakten hos dig eksempelvis, så belønner den ikke hele tiden. Jeg belønner den selvfølgelig de første 3-4 gange for, at når du gør det, så den siger, det er meget fedt, det kan betale sig at kigge op på dig. Ja, selvfølgelig kan det, skat, fordi vi skal have noget kontakt. Nej, skat, det kan betale sig for ham her at komme hen. Lige at få nogle kæl, ikke? Og en lille Rufus her. Men der vil jeg også gerne gå videre end det i fase 2, som er med stimuli. Det vil sige, at jeg laver alle mulige bevægelser, alle mulige lyde, kaster alle mulige ting, gør alt muligt. Som hunden selvfølgelig naturligt vil kigge på. Og hvis den kigger på det, og det gør den, selvfølgelig kigger den på det, så giver den faktisk en godbid for at kigge på det. Altså de fleste vil sætte sig ned og sige, at det er en fejl. Det er det ikke i min verden. Det er jo naturlig reaktion, at hvis der kommer en lyd, så vil man kigge, hvor kom den fra, hvad var det? Det er en naturlig reaktion, og det skal hunden også have lov til. Så der, hvor jeg var nede i det, det er, at den kigger på det, og det er det, jeg kalder scanning. Den ser lige, hvad var det? Så smækker jeg lige en godbid ned under hagen på hunden. Sådan, nå, okay, det kan jeg altså også få en godbid for. Ja, du kan få en godbid for at kigge på mig, men du kan også få en godbid for at se verden med stimuli på, og faktisk foretage det samme, altså bare blive siddende her, eksempelvis i fase 1, eller ikke i fase 1, i øvelse 1, ikke? Det kan betale sig. Så den måde gør vi en hund stærk på. Den måde laver vi tumult, tumult viser dem verden. Sådan der ser den ud. Det er ligegyldigt, om der falder atombomber ned, eller hvad der sker. Bare slap af, skat. Det er vi at styre på det sammen. Tag det stille og roligt. Sådan ser verden ud. Forhåbentlig ikke, at der falder atombomber. Men du ved, at skraldemanden kommer kørende og alle mulige andre ting. Det er fair nok at kigge på det. Du skal bare ikke reagere på det. Så kan bare kigge og sige, det er fint. Og det er der, hvor jeg siger, det er fase 2.
Der går du fra fase 1 til fase 2, og der skal den kunne vores 6 basale øvelser. Og stadigvæk, altså vi har jo 6 basale øvelser, vi kører ind i det her, og det skal den kunne i de tre lag. Og nu er jeg lige gået fra lag 1, indlæringen, til lag 2, som hedder scanning og stimuli. Derfra, så lærer vi, når den bliver god til det, den første indlæring, den er sgu super nem, ikke? Det er det nemmeste i hele verden. Det er det lidt sværere at gå fra fase 1 til fase 2, men det bliver endnu sværere at gå fra fase 2 til fase 3, hvis ikke du gør det rigtigt. Og når jeg siger det, så er det fordi, at der er ikke så meget forkert, man kan gøre, men du skal have tålmodighed, og det vil sige, den scanner, den får en godbid for at scanne og sidde og kigge og sidde og være. Og når du så mærker, at din hund laver det her, altså åndedrættet kommer ud, så er den faktisk på vej fra fase 2 til fase 3, og det er den, vi kalder state of mind, altså sindstilstanden. Det er, hvor hunden siger, ja, ja, jeg ved godt, hvad det er. Jeg tager det stille og roligt. Jeg slapper faktisk helt af i det. Men jeg behøver ikke at sidde sådan her. Fordi så har du givet den skyklapper på, og den ser ikke verden. Jeg vil gerne have, at den ser verden. Jeg vil gerne have, at den ser, at der sker det her. Så vi tager hver enkelt øvelse og kører ind i selvfølgelig indlæringen, det er klart. Alle øvelser skal læres i indlæringen. Jeg laver de 6 øvelser først. Og jeg plejer at køre øvelse 1, 2, 3, 4 og lave dem i indlæringen først, altså i fase 1. Så kører jeg fase 2 på, og det gør jeg i alle 4 øvelser. 1, 2, 3, 4. Og simpelthen for ikke at give hunden for meget. Så begynder den at finde ud af, nå okay, jeg kan da godt følge efter dig og gå alle og lave alle de her ting. Og jeg behøver ikke nødvendigvis at kigge på dig. Nej, du må gerne se verden. Ja, det må du super gerne. Det vil jeg super gerne have. Men du skal være hos mig med øret og i din sindstilstand. Og når den så kan begynde at slappe af og egentlig bare tulle. Faktisk det der, når en gammel hund på 10 år egentlig bare følger efter dig. Ja, det gør den sgu, fordi den blev gammel og fysisk ikke kan mere. Men den tilstand, som den gamle hund er i, den kan vi også godt få i hunden på et år og halvanden år og to år, som egentlig bare hviler. Hvorfor skal de først gå stille og roligt, når de ikke kan mere fysisk? Hvorfor kan vi ikke bare få dem ind i livet, hvor vi siger, lad os nu slappe af. Jeg har meget den her pytknap, ikke? Altså den her, tag det roligt, ikke? Altså, vi tager det roligt, og så tager vi det stille og roligt. Det er det, at Reason går ud på. Det er, at vi belønner altså hundens energi, når den er nede, og vi belønner også hundens sindstilstand, bare for at være i sindstilstanden, og den øvelse, vi så laver. Og jeg hader at kalde det for en øvelse, men det er det. Du ved, øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men, jeg vil bare gerne derhen, hvor hunden den hviler i sin krop og sjæl. Så i bund og grund, så er det faktisk en livsstil. Og som du vil komme til at høre i de næste 9 videoer, ud af de her 10 videoer, så er det en livsstil, jeg har. Alle 10. Jeg vil ikke kalde dem regler, for det er ikke regler. Jeg havde også ordet regler. Det er en livsstil. Det er en måde, jeg lever på. Så derfor er det selvfølgelig super, super nemt for mig at gøre det. Nu har jeg bare sammensat systemet og udviklet metoden og udviklet systemet til, hvordan kommer vi derhen? Men det hele starter altså for dig. Det vil sige, jo før du fanger den her og siger, at det er sgu egentlig en meget fed måde at gøre det på, jo dygtigere lærer bliver du selv for din egen hund. Og din egen mand, og din egen kone, og din egen børn, og din egen mor og far, eller hvem du nu engang er, så kommer du til at leve sådan på arbejdet, og du vil komme til at opleve, at det er meget federe. Det er meget federe liv. Det her handler jo ikke om penge og alle mulige andre ting. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er jo ikke en værdi, og penge har i øvrigt ikke en værdi, før du slipper dem. Det er ligegyldigt, om at have million stående på din konto. Det er du ligeglad med. De får først en værdi den dag, du slipper dem, og køber et eller andet for dem. Så har det en værdi. Før har det ingen værdi. Nå, tilbage til virkeligheden, det er, at vi skal slappe af. Og nu har jeg set Rufus egentlig komme tullende herhen lidt. Han er 3,5 år. Han er en af verdens hurtigste hunde. Han kan løbe 65 km i timen i 3 km i træk. Det er altså verdens hurtigste landdyr på den lange distance. Jeg ved godt, at geparden kan løbe over 100 km i timen, men den kan kun gøre det i 300 meter. De her hunde, som er en Silky Windhound, kan gøre det i 3 km. Det vil sige, at de kan rent faktisk fange byttet. Det kan geparden oftest ikke. Den får selvfølgelig noget at spise, men sådan er det. Men hvordan kan han som 3,5 år i sin bedste vi gøre, egentlig gå og tulle rundt, sådan som han gør? Det er fordi, at jeg har trænet ham, siden han var
et halvt år gammel. Så derfor får han den her ro på og det her. Det er hele vores måde at leve på. Så du kan altså blive en del af det. Men det hele starter ved dig. Og hvis du har tålmodighed, så kigger du de næste 9 videoer igennem. Og så, så er du altså rigtig, rigtig godt på vej. Men husk, det tager lidt tid, det her. Det er ikke noget, du gør overnight. Når det er noget, du skal forandre hos dig selv, så tager det jo som sagt minimum 21 dage. Og det tager længere tid end 21. Men det er, hvis man har sindssygt vanvittigt meget fokus på. Så nu vil jeg gå ud, og så vil jeg gå lidt med fokus. Og så vil jeg sige rigtig god fornøjelse med den næste video, som du skal se ud af det her 9. Og så... håber jeg, at vi ses inde i vores gæstebog.